Ja, så er vi her. Den her spændende kasse fra Polen med motorcykelrack. QR-kode til montage. Smart. Det lægger vi her. Så har vi beskyttelse til skal sidde bagpå med velcro til stativ. Vi har en pose. Meget smart. Teltstænger. Det er meget godt tænkt. Vi har beskyttelse til den anden side. Vi har framen. Bum. Hvor man skruer sidetaskerne ned i. Virker som okay kvalitet. Stål. Et stykke herinde. Aluminium til at trække i. Godt tænkt. Vi har en taske. Lækker kvalitet, faktisk. Dobbelt bund. Stiv bagside. Som skal sidde. Skruet på det her maskineri. Så nok det ligner et andet mærke. Man kender. Ja. Den anden side. Snor. Til at man kan have flasker eller et eller andet med her. Jeg tænker ikke, man skal køre ret rundt svag for, at de falder ud i de flasker, men tænkt. Har vi den, der skal ligge på midten i bag. Med kort lomme bagpå. Nu kan jeg have noget inde bagved. Smart. Også snore. Og det klistermærker. Virker super lækker kvalitet. Har vi den anden, der skal ligge tværs over ovenpå. Bom. Indertasker. Se nu. Ja. Altså det virker virkelig som ret lækker kvalitet. Meget flot afsluttet, og ikke nogen ding-dang, der sidder der. Det ser sgu fint ud. Dem er der et par stykker af. Den til midten, der skal sidde på i bag. Den kan åbnes i begge sider. Der er et net på midten. Smart. Og måtte ikke så lige vi smide 2 accessory-tasker i. Som passer til racksystemet. Som man nu kan bruge til at lægge noget værktøj i. Eller en flaske, eller hvad pokker det nu skal være. Det bliver spændende for det her på motorcyklen. Det virker faktisk som ret god kvalitet. Jeg er egentlig lidt overrasket af både prisen, men også af hvordan det er lavet. Det ser pænt ordentligt ud i det hele, og virker meget, meget fint. Det bliver spændende. Det skal på BMW'en. Så det er næste klip, der kommer. Der kommer det på motorcyklen. See you!